Hej med jer, velkommen til TV-prisen. Mange tak for det. Er I klar til jer? Ja, ja, ja. Det er så spændende. Så vi er nomineret i et par kategorier, så det er jo spændende at se, hvad det kan blive til så. Har du en, du håber mest at løbe med? Og jeg synes jo, at seerprisen, som vi er nomineret i, det synes jeg jo er den fineste af dem alle sammen, fordi at det er jo seeren, der har stemt, og det er jo dem, som vi laver tv for. Så det er jo forhåbentlig, at det er den, vi løber med, synes jeg. Men nu må vi se, der er virkelig mange gode programmer. Så. Ja. Seerne har jo været vant til at følge dig og familien der i med Havana. Men det er jo noget tid siden, kan man sige, man har set jer. Hvad går I og har travlt med nu, eller hvad går du har travlt med? Jeg går og har travlt med at hygge mig sammen med Louise hjemme i vores kolonihavehus, og ud og holde nogle foredrag, og vi skrev en ny bog, som kom her i december, som vi har brugt meget tid på. Så det er det, tiden går med nu, og så må vi se. Der er ikke nogen nye sådan deciderede sejlture med Havana under opsejling, men det ligger der og venter et eller andet sted derude. Kan det være, at seerne snart kan håbe og igen at se dig noget tv, eller måske i fremtiden? Altså, jeg har ikke noget tv på programmet lige foreløbig, så det næste stykke tid her, der kommer man nok ikke til at se mig inde på nogen tv-skærm. Det må nok vente lidt. Og det går også godt med jer to? Ja, det går fantastisk. Jeg går ikke andet, at jeg er glad for hende. Så.